Sekunde, så. Vent lidt. Jeg mener det. Nej, jeg skal lige høre det til dig. Hallo! Hallo! Så tæsk en pige, mand. Så skal du gå med dem. En lille sol derinde, ikke? Du skal fandme ikke gøre dig til grin for en hele klassen. Nej, det var sådan her. Men du bliver nødt til at hjælpe mig. Jamen, jeg skal nok hjælpe dig. Men så må vi finde ud af, hvad vi skal gøre. Hvad var det lige, der skete med dig, Karsten? Jamen, han tog min telefon, men det kan jeg ikke have folk gøre. Jamen, jeg kan godt forstå det. Jeg synes virkelig, jeg kan godt forstå det. Jeg er 5 år for fuldstændig ud, hvis folk bliver taget med til det. Præcis. Han er fucking latterligt. Fuldstændig. Skal jeg gå ind og snakke med Karsten, så de kan finde ud af et eller andet? Fordi det er jo heller ikke fedt at gå og være uvendt hele tiden. Jamen, det må du meget gerne. Ja, det gør jeg så. Super. Jeg har lige snakket med Karsten, og han kommer lige lidt, så I kan snakke om det. Okay. Er det i orden? Ja. Super. Hanne! Han foregår her! Blandt ud der. Han er på rundt til løb nu! Hallo, de taler med direktør på Jasmin. Hvem er det? Hallo. I taler med Simone. Jeg har fundet en pige ude på et lager. Hun er blevet slået ihjel, og jeg kan ikke få liv i hende igen. Hvad skal jeg gøre? Kom hurtigt. Tag det roligt. Hvilken adresse drejer det sig om? Og I skal komme til adressen Jyllandsgade 30. Bare tag det roligt. Vi kommer om maks 10 minutter. Okay, det var godt. Moin. Skydepunkten blev kvalt.
Klokken er 13.15, og vi afhører Vladimir Putin vedrørende mordet på Anna Markusen fra i går, efter klokken 10 til klokken 12. Hvor var du hen i det tidsrum fra klokken 10 til 12? Ja, jeg sov over mig. Jeg kom i skole der ved 10-tiden. Ja, ved 10-tiden. Meget interessant. Hvad lavede du der i skole? Og hvor lang tid var du i Jeg kom skole? til undervisning, og blev en time, jeg fik et opkald af en af mine kammerater. Okay. Og han spurgte, hvad jeg skulle lave senere der ved 6-tiden om aftenen. Okay, klokken 11 fik du opkald. Ja. Og hvad lavede du der? Tog du bare ud? Der tog jeg bare ud, og gik Okay. jeg bare rundt i byen, sådan lidt der. Selv eller hvad? Eller? Ja, selv. Selv? Hvornår kom du hjem? Der ved 1-tiden. Ved 1-tiden. 11. Hvad lavede du så der fra klokken 11 til 1? Der gik bare en tur rundt ved gågaden. Kiggede på lidt butikker og sådan. Tog en tur i en restaurant, spiste lidt, blev lidt sulten. Og så tog jeg bare hjem. Okay, hvad lavede du, da du kom hjem? Så jeg bare- Var der nogen til stede, da du kom hjem, eller? Nej, mine forældre de var på arbejde. Okay. Så jeg bare så lidt tv. Så du kom hjem 1:15, eller Sådan lidt præcis? 1:15 i den tidsrum. Okay. Er der noget... Hvad var der på tv på det tidspunkt? Kan du huske det? Så jeg så lidt nyhederne og se, hvad der skete lidt omkring. Nyhederne? Var ikke sådan rigtig noget. Hvad var det for nogle nyheder? Hvad var der på dem? Med flygtninge, og jeg ved ikke, og der var ikke sådan rigtig noget interessant i tv at kigge. Hvornår stoppede det? Det er sådan non-stop. Det er TV2 News, der er konstant nyheder på. Okay. Men det er jo en tak, fordi du kom, og vi kontakter dig igen, hvis der er et eller andet, vi har brug for. Men husk at blive her i Sønderborg. Jesus. Ellers så går det ikke så godt. Okay. Vi kommer efter dig i hvert fald, hvis der er du stikker af. Okay? Klokken den er 13.30, og vi afhører Simone Nielsen vedrørende mordet på Anna Markusen i går klokken 10 til 12. Du er vidne, du siger, du har set det meste af det, og hvor det gik hen, og hvad der skete, og hvornår. Jeg har set det meste, men det meste er uklart for mig, fordi jeg husker det kun sådan i blik. Men Anna var meget bange, og løb, og hun blev jagtet ind i et rum. Og jeg fulgte efter ind i det rum, for at netop lige finde ud af, hvad fanden der egentlig skete. Kunne du se, hvem det var? Nej, for jeg så ham komme bagfra. Så ham? Så det var en mand? Ja, det var det. Okay. Og hvad skete så i det rum? Jamen, så kom der lige pludselig en kvinde. En kvinde? Mm. Så de var to om det? Ja. Okay. Jamen, det lyder... Ved du, hvem det er, og så har du set hendes ansigt, eller hvordan? Nej, jeg ved, hvor hun har krøllet hår. Krøllet hår? Okay, krøllet. Jeg gemte mig bagved med nogle store rør, fordi at vi frygtede jo mit eget liv. Ja, det forstår jeg også godt. Det er godt, du har gjort det, fordi... Men jeg kunne se, at du prøvede at øve førstehjælp. Ja. Er det vigtigt? Ja. Det, Okay. Det er godt. Det er bare sådan, så vi har... altså, jeg kunne høre hende snap efter vejret, så formåede hun blev kvalt. Jamen, det er også bare sådan, så vi har... Hvis der vi finder fingeraftryk, du og dig, så ved hvorfor hvorledes. Men jo, både mund til mund og hjerte. Okay, så hvis vi finder dit DNA, så er det fordi, du har udøvet førstehjælp. Ja. Men du kan slet ikke huske noget, eller noget endnu, vel? Det er stadigvæk. Overhovedet ikke. Hvad for noget tøj havde de på? Farve og sådan cirka? Jeans? Cowboybukser. Cowboybukser? Det var det eneste, jeg kunne se, og så Anna, hun havde også mørkeblå cowboybukser på. Det var sådan set det eneste, jeg havde. Okay. Så vi kan Det kun var huske, meget hvad... mørkeklædt. Mørkt. Mm. Okay. Jeg tror, vi er færdige lige her for i dag, men hvis der er, vi finder ud af noget mere, og vi skal bruge for lidt mere hjælp, så kontakter vi dig her. Men husk at blive her i Sønderborg, her i byen. Okay. Vi følger lige ud. I surrender! Okay. Er ham? Skal vi sidde her? Skal vi sidde der? Klokken den er 13.45, jeg afhænger Carsten Hansen omkring mordet på Anne Markusen. Lavede du i går mellem 10 og 12. Der var jeg i skole. Har du beviser på det, eller vidne på det, eller nogen, der kan bekræfte, at du tager afsted? Min klassekammerat. Din klassekammerat. Ja. Nu er du så kommet hjem fra skolen. Nu er du fri fra skolen.
Det er skyde på 13, jeg kan ikke lige huske det, for jeg er ikke så meget med i skolen. Nå, okay. Har du vist på, at du tog hjem lige efter skolen, og nogen kan bekræfte eller buschauffør eller et eller andet? Nej, jeg plejer at gå hjem fra skole. Hvad har du så lavet i skolen? Altså for nogle timer har du haft? Jeg tror, det er engelsk. Du tror? Var du der ikke hele tiden da? Ikke sådan lige, hvad jeg husker. Jeg tror, jeg lå og sov i timen. Nå, okay. Så du lå sådan og sov i timen. Ja. Jeg er den lidt doven slags. Nogen kan bekræfte, at du har sovet hele timen, eller hvor du sov henne? Har du sovet uden for skolen, eller? Nej, jeg mener faktisk, at jeg sov inde i klassen. Du mener, du sov inde i klassen? Ja. Okay. Der er bevismateriale fra mor fra Anna Markusen, og det er det formodentlige morvåben, der er 2 sæt fingeraftryk på. Kender du noget til det? Nej. Nej? Jeg har set den før. Og hvorhen? Hvis jeg ikke tager fejl, så ligner den en kammerat eller min veninde, de der havde med i skole. Gitte? Hvilken sammenhæng har I med hinanden? Vi er rigtig gode venner. Rigtig gode venner. Og det er en fra klassen, så... Okay. Hvordan var forholdet til dig, Anne? Det var ikke så godt. Vi var rimelig til uvenner og slås til i klassen og sådan. Kunne ikke enes? Diskutere hele tiden? Okay, jamen jeg tror, det var det for det, og ved du hvad, du bliver her i byen, og vi kontakter dig i hvert fald senere. Yes. Tak for i dag. Klokken er 14.00, og vi afhører Ditte Terling vedrørende mordet af Anna Markusen tidsrum i går fra klokken 10 til 12. Hvor var du hen i tidsrummet fra 10 til 12? Jeg var i skole. I skole? Hvad lavede du der? Ja, det er som man normalt gør i skole. Er der vidner, beviser? Nej, det tror jeg ikke. Nå, så er der ikke nogen, der så, du var i skole eller noget? Jo. Okay. Ja, min klassekammerat. Ja, men ved du, hvorfor du er her? Nej. Ved du, hvorfor du er her? Jamen, det er fordi, ifølge vores hovedmistænkt, så er det dig, der har haft den med i skole. Det kender jeg ikke noget til. Så du ikke har noget mod, at vi tog dine fingeraftryk? Jeg vil gerne have min advokat med så. Okay. Altså, er det ikke så meget, vi gør, ikke? Jamen, så er vi færdige for i dag. Ja. Og hvis vi kontakter dig senere, og husk at blive her i Sønderborg. Ja. Det er lød. Nu er vi færdige med alle afhængere og har alle bevismaterialer liggende. Ja, så lad os gå gamle tekniske. Kan vi lige så godt? Jeg har fingeraftryk. Så lad os få anholdt de mistænkte. Lad os gøre det. Klokken er 10:10, og I anholdt for mordet på Anna Markusen. Dit lille stik og smil. Slå dig ihjel, mand.